den er altså lidt... Den er altså lidt svær at snakke hjem, den her. Og der står 0-8. Rikke. Lidt svært at finde de, de gode detaljer og positive ting, altså. Det er så synd, at, at man i den grad har kastet håndklædet ind i tredje periode. Hansen og Lassen, og så scorer Kasper Degn. Så fik vi da i hvert fald en af de positive ting. Fornemt mål, fornemt spillet. Fremragende spillet af Hansen til Lassen til Degn. Godt set af, Lassen, den sidste pasning der. Han har overskud overblik. Det er stadigvæk at lure på, at hvor fri. Og så kan Lundqvist altså ikke gøre, nu må han give sig for tabt. Så kan han komme alle sine NHL-meritter. Ja, det kan han. Der er altså bare ikke noget at gøre her. Og først, vi spiller os fri foran mål. Og nu har vi lige siddet hængt i halvanden periode over, ja, og de sidste minutter.